Foran os står et lysmikroskop, og i løbet af den her video, så skal vi kigge lidt på, hvordan man bruger sådan et. Til at starte med, så lægger vi mærke til, at der sidder kabel herovre, der er strøm på, og det er der, fordi det er et lysmikroskop, og man skal bruge lyset for at kunne se det, som man lægger i det. Og i forbindelse med lyset er der en knap her, som kan justere graden af lys. Det kan man se her. Lysstyrken går op og ned. Normalt så vil vi gerne have den lidt lavt til at starte med. På toppen, der finder vi et okular. Og på det her okular, der kan man se nogle tal. I det her tilfælde så står der gange 10. Det betyder, at det forstørrer 10 gange. Og hvis vi følger den nedad, så kan vi se objektiverne. Der er 4 forskellige objektiver på den her, med nogle forskellige tal. Den første her, den laveste forstørrelse, sidder her. Den forstørrer 4 gange. Det vil sige, når man kigger ned igennem okularet, så forstørrer man 10 gange. Og så forstørrer man de 10 gange 4 gange. Og så har man forstørret det 40 gange. På samme måde, så har vi nogle andre forstørrelser. Lad os prøve at finde den. Så vi kan se her. Den her forstørrer 10 gange. Den her forstørrer 40 gange. Og den her forstørrer 100 gange. Og det er vigtigt, når man begynder at kigge på sine ting, at man altså starter ved den laveste forstørrelse, for ellers kan det være meget svært at finde det, man kigger efter. Fladen her, den kalder vi for et objektbord, og det er der, hvor man skal placere sit objektglas på. Et objektglas, det er sådan et stykke glas som det her, hvorpå man kan påføre et eller andet, man gerne vil kigge på i mikroskopet. Og det er relativt simpelt. Så den er fast her. Fordi nede på bordet sidder der en mekanisme, sådan en tab her, og sætter man simpelthen sit objektglas fast, sådan der. Nu sidder det fast. Når vi så gerne vil bevæge vores objektglas rundt, så sidder der 2 knapper her. Så vi se, så bevæger de objektglasset frem og tilbage, og til siden. På den måde så kan man så finde sit objekt på objektglasset. Endvidere så sidder der her en grovskrue og en finskrue. Som I kan se, så bevæger grovskruen bordet op og ned, så man kan finde sit objekt. Fordi vi forstørrer jo kun her for eksempel 4 gange, og så er vi nødt til at finde det. Vi kan ikke zoome ind og ud på selve glasset, uden at bevæge den her op og ned. Når vi så har fundet det, så kan det være, at det er lidt uklart. Hvis det er lidt uklart, så er det her lidt meget at rykke på. Og den her finskrue her, den justerer meget let op og ned. Så hvis man kan finde og få det helt pænt.